Og hvor mange af jer, der godt kan lide korttræk? Altså, det er sur røv, for vi skal vise et rebtræk. Så det har vi lige her. Som I nok kan se, hokus pokus, sådan, så har vi en 3 reb her, der sådan ikke er helt lige lange. Vi har et mellem, vi har et langt, kort, og vi har et langt. Det mellem, det slynger lige herop. Så tager vi lige det lange og lægger her, og det kort her, og så tager vi det mellem. Så skal I se her. Jeg ved ikke, om I kan se nu, at alle rebene, de er lige lange. Nå. Og om det er lyset, der gør det, for hvis man bare lige gør sådan her, så bliver de faktisk lige lange. Men det er ikke slutning. Fordi at, nu er der jo et mellem, der er blevet langt, vi har et langt, der er blevet langt, og vi har et kort, der er blevet langt. Så, men det kan godt være lidt forvirrende og, for jer 3 der, så derfor så smider vi bare det her over skulderen, og ved I hvad, så begynder vi bare helt fra ny. Men det hele det startede jo med, at vi havde 1 reb, 2 reb, og så sidder du jo der og tænker, hvad skete der? Men vi startede fra ny, som du så. Men det, der også kan ske, og jo, nu skal du ikke tro, at jeg begynder at breakdance, men man kan faktisk få enderne til at flyve herover. Og så kan man gøre sådan her, og så kan man lige... Sådan. Men man skal faktisk passe på, at enderne de ikke flyver. Nå, okay, jamen, så stopper vi lige dem om. Kan jeg lige få dig til at sige stop? Stop. Okay, for så tager vi nemlig enderne og bare lige kaster på igen. Sådan som det faktisk fungerer. Sådan som det faktisk fungerer, det er, at det fungerer ved hjælp af statisk elektricitet. Hvis nu man tager og pusser lidt her og pusser lidt her, så hænger de faktisk sammen igen. Men jeg er jo professionel, så jeg bærer altid ekstra ender. Så man kan lige kaste enderne på igen. Men som I nu ved fra starten, så starter vi med at have 1, 2, 3 reb. Og I så jo godt, de ikke var lige lange, men det er de jo altså. 2 og 3 reb. Men altså, som alt trylleri er jo, så er det jo en illusion, så lad os lige bryde illusionen. Tak skal I have.